Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse i min kanal. Velkommen til. Som du jo nok ved, så jeg bevæget mig ind på TikTok, og ind på TikTok, ja, der lavede jeg en lille klip, jeg kaldte Nålen i høstakken. Og så var jeg tænkt til mig selv, nålen i høstakken, den var egentlig lidt for kort i forhold til, hvordan jeg gerne vil have den til at være, fordi jeg vil have den til at være bare et minut, for det har jeg lavet optagelser til. Så derfor skal du nu hermed udsættes for den oprindelige udgave og den korte version. Så vi starter selvfølgelig med den korte, fordi det er sådan, så den overstået. Og så tager vi herefter simpelthen lige den lange version på et helt minut. Jeg beklager mange gange, men jeg har det sådan lidt, ting skal bare ikke gå til spilde. Og når det ikke går efter planen, så ikke i orden. Så jeg tænker lidt til mig selv, den skal vi straffes med. Ja. Jeg ønsker dig god fornøjelse med høstak 1 og 2. Det var simpelthen lige, hvad jeg havde på programmet i dag. Det var ikke voldsomt meget, det ved jeg faktisk godt, nej. Men igen, det behøves ikke at være voldsomt meget hver gang, tænker jeg. Fordi der er nogle gange, der laver 21 minutter, og så tænker jeg også, er det for langt til, man gider at sidde og se det? Er det her så for kort til, man gider at sidde og se det? Eller føler man sig så fuldstændig snydt og måserendt? Numserendt? Fuldstændig taget ved næsen og trukket rundt i managen? Føler man det sådan lige nu og her? Så jeg beklager jeg selvfølgelig mange gange, men så kan du altid gå tilbage og se nogle af de andre videoer, jeg har lavet, som er uendelig lange, skulle jeg til at sige, men de er ikke uendelige. Så det er ikke rigtigt at sige sådan. Det er lidt forkert information. Jeg havde ikke mere på programmet. Jeg håber, du har hygget dig. Jeg håber, du har nødt den. Og tak fordi, du har subscribet. Og så lige en sidste ting. Nu er vi gået i gang med... vi går snart i gang. Vi er ikke gået i gang endnu. Vi går snart i gang med stemmerunderne til de forskellige, som er nomineret ind i de forskellige kategorier. Så nu skal vi ind og stemme og finde ud af, hvem skal være vinderen af den individuelle kategori. Yes! Jeg ønsker dig god fornøjelse med de stemmerunder, og tak fordi, du kigger forbi. Kan du holde dig munden der? Hold den flyvende. Godt. Det er ikke sådan, vi plejer at slutte af. Det er for længe siden, jeg lavede sådan en her. Jeg har været meget over på Galaxy-kanalen for nylig. Hold den flyvende. Og så mangler jeg så min kapsel og alt det der. Men det ved jeg faktisk godt, fordi det kameraet står meget længere væk, end hvor det plejer at stå. Og så står jeg faktisk op i dag. Prøv lige at bemærke det. Men det var ikke det. Nej, det var, det var slet ikke det, vi skulle. Hold den flyvende. Hej.